Nå, god aften. Nu har jeg lige fået min tid til lige at falde ned efter dagens begivenheder, som har været intet mindre end livsomvæltende, og så alligevel havde jeg godt set det komme. Det viser sig, at Enki, han har infantil autisme. Havde jeg godt set komme lidt. Den jeg måske ikke havde helt set komme, det er, at han også har intellektuel, tilbagegang. Jo, det vidste jeg godt, men jeg vidste ikke, at den også ville blive diagnosticeret, altså mentalt retarderet og sådan noget der. Og vi havde også en god snak derinde om, hvad det er, det indebar og sådan noget. Og jeg skal så også lige sove i nat, og jeg skal lige have et par dage til lige at forstå det hele, og lige få tænkt det hele igennem, og få mærket efter, hvordan jeg oprigtigt har det med det hele, nu hvor der konkret er kommet nogle ord på, og det ændrer jo alt. Det kender vi jo godt, mange af os. Så det vender jeg lige tilbage med. Lige nu kan jeg i hvert fald sige, at nu er det sådan her, og han er jo diagnosticeret lige inden han fylder 4. Og det gør, at han er jo stadigvæk meget tidligt i sit liv blevet diagnosticeret. Og det var det, hun sagde, at der kan stadigvæk nå at ske rigtig, rigtig mange ting, fordi det er tidligt at få noget så voldsomt lagt på sig. Og derfor så skal vi tage det som en hjælpende hånd og forstå, at han nok skal udvikle sig. Fordi det er givet, det kommer han til. Det er dog vurderet, at han nok altid vil have brug for en eller anden form for hjælp og støtte i sit liv. Ja. Og det bliver jo så i form af, så længe jeg kan. Og så længe der er brug for det. Man ved det jo ikke endnu. Så. Og det er lige lidt sløret det hele nu, fordi meget autisme er jo gerne forbundet med mental retardering. Nogle kan være højt begavet med det, nogle kan være mentalt retarderet med det, andre kan være normalt begavet, det ved man ikke. Men for det meste, eller 50-70%, er med intellektuel, funktionsnedsættelse, det var den. Ja. Jeg bliver lige nødt til at vende tilbage til den her, når jeg har det lidt anderledes, og når jeg kan tænke sådan en lille smule mere, når jeg har tænkt lidt mere over det, og lige fået det hele lidt bearbejdet på afstand, og så få set lidt anderledes på det, fordi lige nu kan jeg godt mærke, at det tynger mig, og det er hårdt. Og det lyder også helt vildt diskriminerende, fordi det lyder som om, at han er forkert i mine øjne. Og det er han jo ikke. Han er stadigvæk sig selv. Og nu er det faktisk en positiv ting. Men jeg skal selvfølgelig lige komme over dagen, og lige komme over chokket. Eller det hele. Og så bliver det hele bedre derfra. Det er fint nok. Og jeg skal også sikkert selv i noget terapi nu, for at kunne lære at bearbejde, hvad der er foregået med alt det her. Så. Jeg er positiv. Meget positiv. Selvom det er hårdt. Jeg er nok med at sige, at det er hårdt. Og positivt. På en god måde. Ja.
Okay.